Hej alle sammen og velkommen. Jeg skal vise mit forslag om nedskæring af vores reklamer. Hvorfor det? De andre firmaer skal se, at de ikke kan udkonkurrere os ved de største og de bedste. Men hvis vi gør det, kan vi komme til at virke alt for hovmodige. Nej, du tænker inden for boksen. Du er alt for ydmyg i dine tanker. Du skal tænke stort, større og bedre. Nej, storet er ikke altid godt. Jo, fordi vi skal ikke lade de andre udkonkurrere os. De ved det heller ikke. Jo, er du dum, eller hvad? Vi laver en afstemning, så hvad vil I have, den lille skvat til chef eller en leder, der fører os til tops? Jeg vil sørge for, at vi kommer til tops, men stadigvæk ydmyger. Jo, vi vil være ydmyge, vi vil være ydmyge, vi vil være ydmyge. Så er det jo fastlagt, vi begynder i indlæggen.